et batteri på 100%. Yeah, endelig lang længe. Det er vi aldrig det nu. Det er. Og så er der sket et eller andet over på min skærm, som jeg ikke lige helt forstår. Som om der er kommet skade af en eller anden art. Uh-oh, GoPro 8 vil gå i stykker. Schnitzel. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske Brumbas, min kanal. Velkommen til. I går lovede jeg jer et klip af min datter, der kom hjem. Det er lidt svært, når man glemmer batteriet derhjemme. Jeg sad og trykker og tænkte, hvorfor dalen vil ikke starte op? Nå, så tænkte jeg nok, det er en modde, det er GoPro, det er. Så trak jeg tingene fra hinanden og fandt ud af, der mangler ligesom batteri. Så er det svært at optage noget som helst overhovedet uden strøm. Jeg kan ikke løbe den i gang. Det var bare trials. Så min datter, hun blev helt fri for GoPro i går. Det var hun godt nok træt af. Som ironisk ment. Det var faktisk, hun var faktisk mega glad for det. Så hun satte sig ind og sagde. Og så snakkede hun faktisk lige fra hun satte sig ind, til hun stod igen og kom ind i huset. Hun snakkede faktisk fra hun. Selv da jeg var gået i seng, så fortsatte hun med at stå ud og lave madpakke og snakke til mig. Så, yes. Men hun er kommet hjem. Hun er derinde på sit værelse. I kan se i baggrunden, der er lidt lys derinde. Og lige om lidt, så er den dør, der lukker. Nej, det er jeg ellers regnet med. Nå, der var en tak fordi, hun støtter mig op i det her, mand, det er så godt. Hvorfor, det ved jeg ikke lige. Jeg ved ikke, om hun er sur, eller gnaven, eller bare glad, eller trist, eller skal have noget tøj på. Jeg ved det ikke, men hun lukker samtidig den dør. Nogle gange får vi det vide, nogle gange får vi det ikke vide. Det er ikke altid nemt at være forældre. Jeg står og kigger på den her, som om, at der mangler mælk, eller sådan et eller andet. Men det tror jeg faktisk ikke, der gør. Jeg tror, der er mælk nok der til mig, til den glas, jeg har. Glas, jeg har. Det er sådan en stor, fin glas, jeg har. I kan lige følge med. Sådan her. Skal det være klogt, så skal det sådan her. Oh my god, vi kan næsten ikke se mere mælk, bare for mælk. Der er ikke mere mælk! Ej, det er der så. Tydeligvis. Der er faktisk mere mælk, end der var glas. Sådan. Jamen, velkommen til vloggen. Lad os lige se barnet i aktion her. Hvad er det, der barn der? Hun er bare helt vildt bange! Hun er helt vildt bange! Det er fordi, der er sne udenfor. Og bliver hun bange, sådan en pivdyr. Når man trykker hende på næsen, så siger hun, piv, piv! Og nu kæft, siger hun mig. Det er det eneste, hun kan sige. Bandeord. Og så skal ud på mig hele tiden så igen. Jamen, jeg kan så godt lide barn, det er helt vildt. Prøv at høre. De siger, det er som brun sæbe at køre i. Hvis du ikke kørte forsigtigt i går, så skal du vide, hvad man gør det i dag. Hvorfor skulle den dør stå åben, dit underlige barn? Vi har snakket om den varme der. Jamen, ved mig, der lå hun overhoveddøren stå åben. Vi ses. Vi ses. Du må bare lære at give mig ordentlige krammer i stedet for, din lille lortbar, mand. Sådan giver man børn krammer, man maser dem. Du har en god dag. Sidst gør jeg. Men god børn! Det er god børn! Det er god børn! Er der en tredje, så det kan følge efter mig? Hun er simpelthen tårlig, det barn der, mand. God dag! Elsker dig! Sådan, et stykke barn sat af, så er det hjem til bussen. Og de siger, det er glat udenfor. Yberfyrsten har skrevet en besked rundt. Kør forsigtigt, kør hjemmefra i god tid. Der er glat, siger han så. Så det må vi jo prøve. Vi må prøve at se, om vi kan finde ud af det. Jeg skal altså bruge den arm her i den her bil, for den anden sidder for langt over på den anden side af den arm. Ja, der er lidt glat. Altså, jeg er kommet herned på et kvarter. Og måske 2 minutter mere, end hvad jeg plejer. Gud, den ligger hjemme på. Nå, den fik jeg så ikke med. Monofrodo armen fik jeg ikke med, men den har jeg fået julegave. Jeg fik gaven i går, jeg fik pakken, jeg røg lige ind. Og det var bare fæ. Hvad er det, der er fæ? Jamen det, der er fæ, det er sådan set, at i går jeg kom hjem til en pakke, der lå på trappestenen. Og det var fæ, fordi det var min gave fra Kirsten, min julegave fra Kirsten. Jeg kan stadigvæk godt bruge det der plastik 3D-print. Kan jeg stadigvæk godt bruge, fordi jeg kan bruge en her i bilen. Og jeg kan bruge det der oppe på spejlet der. Kunne jeg også godt bruge. Det giver en anden vinkel. Det er bare være rart at have nogle forskellige vinkler at sætte jer i. Sådan, så det ikke altid er det samme. Så kom julegaven fra Kirsten, og så pakker jeg den ud, og så tog jeg den i brug. Ja, det kan være, at jeg tog den så meget i brug, at den ligger ude på bordet. Det ordentlige i brug har jeg jo ikke taget den, men den er i gang. Den er, det er så godt. Den ligger klar til, når jeg kommer hjem på første tur, anden tur, tredje tur. Hvad tur det nu bliver? Og så sætter vi os ud, så prøver vi lige at monotere den, fordi den hedder Monofrodo, ikke? Så monoterer vi den. Monofrodo. Jeg ved ikke, det er lige meget. Jeg er på vej hjem, bussen. Her kommer jeg. Yeah! Da vi ikke har så mange abonnenter i dag, det er i hvert fald lige pt. Jeg ved jo ikke, om det ender sig. Når klokken er 4, bare så vælger det ind. Jeg ved det ikke, men i det her tilfælde, så vil jeg så simpelthen sætte mig ned og spise den her. Når jeg har sagt pænt goddag og velkommen til,
Tobias Hansen. Tusind tak for dit abonnent, og velkommen til, Tobias. Jeg kan bare godt lide risalamande. Det kan jeg. Det er en af mine favoritting ved denne højtid. I jul, december. Og jeg elsker min fars. Den bliver forskellig hver gang, men den er stadigvæk. Det er stadigvæk en... Jeg ved godt, at sådan en købe her er ikke det samme som at få mors eller fars, eller hvem der nu laver risalamande hjemme hos jer. Hvis der er nogen, der laver den. Hvis I har købt den ligesom mig, så smager den nok ganske fint. Men der er ikke noget, jeg elsker mere end at komme over til Sjælland og så sige, papa, du ved, hvad vi skal have. Og så pisker han ned efter fløe. Piskefløe. Papa, du ved godt, hvad vi skal... Nej. Nu ved jeg ikke, om man har bemærket det. Jeg godt kan lide sodavand, Pepsi Max, kirsebær. Og jeg kan godt lide yoghurt med kirsebær. Jeg tror, det er en sæsonvare. Jeg ved ikke, om det er noget, der bliver for evigt. Og det er jo selvfølgelig ked af at høre, fordi jeg kan godt lide den. Jeg synes, den er god. Men sjovt nok et eller andet sted. Så vil jeg hellere have min risalamande nøgen. Altså bare som risalamande er. Ikke noget varm kirsebær, ikke noget koldt kirsebær. Og så nogle dage, så kommer det over mig. Så skal jeg lige have en skvat koldt kirsebær. Giv ikke det varme. Det er lidt underligt. Det er lidt besynderligt. Jeg ved ikke, hvad der er sket der, og hvorfor. Men risalamande, det er bare godt. Kirsebær er godt i sodavand, og kirsebær er godt i yoghurt. Kirsebær kan til tider være godt i kold tilstand på. Nu spiste jeg det, altså. Det er jo bunden, det ved jeg godt, men man er alligevel. Det var det for nu. Så tilbage til den originale video. Eller hvad man nu siger, for det her, det er også en del af videoen. Cause every little thing's gonna be alright. Man får bare lyst til at danse og slappe af og tage en chill pill til den der melodi der. For den er bare fed. Jeg tror faktisk, jeg skal lave en ny telefonsvar. For når man ringer ind til min telefonsvar, så siger den noget mærkeligt. Og jeg tror, det er derfor, folk ikke rigtig har det med at lægge en besked på min telefonsvar. Måske skulle jeg lave den om til noget fornuftigt. Jeg kan ikke engang huske, hvad det egentlig siger. Har I en mærkelig telefonsvar på jeres? Jeg kan ikke huske. Nej, det går nok. Når jeg ikke kender ID på mit opkald, så svarer jeg den, ikke? Og så er Susan lidt ligeglad, om det så er statsministeren eller borgmesteren, så længe besked, hvis det er vigtigt. Psh, sådan er livet. Dronning, dig, jeg laver en undtagelse. Jeg ved ikke, hvordan dit nummer ser ud, mand. The Queen of Denmark, I'll kill you, but a burp. Ej, det må man ikke sige højt. Her er så en opdatering på, hvem der har abonneret. Og jeg vil gerne have lov at sige tusind tak på forhånd, fordi det her, det går i kluder. Tusind tak, fordi du abonnerede. Og tak fordi du følger med. Det er super lækker. Her kommer så forsøget på at udtale dit navn, hvilket jeg synes er ret svært. 2XZ Balba. Jeg ved ikke om det er rigtigt, men det kan også være X faktisk er det romersk tal, hvis det er sådan du har siddet tænkt. Fordi så romersk tal er jo sådan set 10 i X, ikke? Hvis jeg ikke tager fejl. Så det kunne faktisk godt være ro. Nej, har de også B'er? Nu begynder jeg faktisk at sidde og tænke lidt over, om det her egentlig kunne være et stort langt nummer i stedet for. Men jeg tænker, jeg udtaler 2XI Balba. Velkommen til, og tusind tak, fordi du er abonneret. Og så har jeg vist en eller anden, der føler sig snydt. Han hedder... Jeg kan ikke engang huske hans YouTube-navn. Hvad er hans YouTube-navn? Jeg ved, han hedder Dan. Hvad hedder han mere end Dan? Det ved jeg faktisk ikke. Hvad hedder han? Han hedder... Dan G. Moller. Han vil så gerne, takkes, fordi han er abonneret. Og det vil jeg også gerne sige til alle de andre gamle abonnenter, som nye abonnenter. Tusind tak, fordi I kommer ind og følger med, og ser med, og abonnerer, og liker, og gør alt det, I nu gør. Hold gang i det. Vi kan lide det. Det er så godt. Tusind tak. Så tilbage til videoen. Det var den opdatering. Yes. Så er det velkommen til bussen. Vi, der er lige skidt, hva'? Og så gør vi lige... Sådan, ja. Og det kan lade sig gøre igen, da, man. Fæ. Det er lidt optur. Jeg kan godt lide optur. Optur, de er gode. De er dejlige. De er gure. Så er vi den nemme dem, der ræster, og vi har nogle børn, vi skal ud hen. Kommer en bus om bag ved os. Nej, vi kan lige noget, hvis vi lige presser den til den gode side. Så er vinduerne rene. Vi skal trykke på den der. Der er lastebil. Se, der er lastebil. Der er fin lastebil. Kørt bag en i morgen. Jeg får lige sikkert se på. Der snakker vi lige ved. Jeg lå bag en morgen, og det var eddermame ubehageligt. Og det var fra privaten, det var nede fra Hobro af, og så ud herud igennem, og så videre ud. Og jeg siger dig, den lå bare slingen. Jeg ved ikke, hvad han lavede bag rattet, om han var ved at smøre en mad, eller hvad delen der foregik, men han var bare ud over det hele. Det var virkelig ubehageligt at ligge bagved. Men så havde jeg bare tænkt på, lige om lidt, så ligger den lastbil på tværs. Han var nede og kysse grøften op til flere gange, altså. Det var eddermame godt nok ubehageligt. Skolebørn, her kommer jeg.
Så går ej, det er Louise, hun skal over til bageren og hente morgenbrød til firmaet. Det kunne eventuelt være dig, Michael, der kørte der, men det ved vi ikke noget. Vi ved ikke engang, om du følger med herover. Der var en Tesla, der lå helt ude på den hvide stribe. Så meget plads er der bare heller ikke i byen. Altså, jeg fatter simpelthen ikke, folk de skal ligge helt derude. Skraldemændene, de holder lidt i vejen. Men sådan er det, når der er snevejr, det ved vi alle sammen. Så jeg skynder mig lige at rulle forbi her, sådan der, så kan de dale ned med lige få lov til. Nej, der kommer bare flere biler den anden vej. Så kan vi vide, om de holder i vejen, når jeg kommer dertil også. Woohoo! En lille travle der holder pause midt på en vej også. Parkeringspladser, dem har vi åbenbart for lidt af i vores by. Nederen! Det skal vi nok have lavet om på. Jeg tror, vi skal tage den op på byrådet. Som om jeg dyrker sådan noget pjat. Hvad tror du om mig, mand? Har du tit jo? Jamen, jeg har faktisk ikke... Var jeg ved at fortælle noget? Var jeg ikke ved at fortælle noget? Jeg kan ikke huske. Var det vigtigt? Jeg ved det ikke. Det er ikke kun vigtigt, når det er min livshistorie. Så er det vigtigt. Nu laver den anden. Jeg kan godt sige, at den brumbas derovre, den har fået sit eget liv. Det hænger nu. Jeg skulle lige sige, nu laver den nogle nye ting, hvor den fader ud og fader op. Farve ned i farve, op i farve, ned i farve. Den lever sit eget liv, det skal nok have lov til. Det er så en fin lille brumbas. Er det brumbas? Og jeg skal trykke på den knap herovre, så vi kan få gang i systemet. Og de ved, at jeg har koblet mig til. Hvor er den her? Den er der. Thank you. Kom til mig for dalen, så vi kan få noget. Og jeg bliver ringet op af NT og sagt, hvorfor? Sover du over, eller hvad sker der? Ej, der er nogle gange, så er de faktisk søde at ringe. Og det skete faktisk en enkelt gang, hvor jeg havde sovet over mig. Mit vækkeur havde jo åbenbart glemt at stille, eller et eller andet stil. Jeg ved ikke, hvad der er sket. Men mit vækkeur på min telefon ringede bare ikke. Og det er faktisk min iPhone. Min gamle, smadret iPhone, som jeg bruger som iPod. Eller sådan et eller andet. Ja, hedder det ikke en iPod? Jo, det gør det nok. Eller en MP3-afspiller, kan vi også kalde den. Yeah, baby. Jeg brugte den som MP3-afspiller. Og jeg brugte den som vækkeur. Og det var det eneste, den skulle gøre. En eller anden dag, så satte den sig bare en time bagefter. Og så når vi kommer til sommertid, så den time bagefter, jeg kan intet gøre ved. Fordi jeg sætter den på vores europæiske tid. Jeg har prøvet at pille ved sommer- og vintertid, så går den bare en time endnu længere tilbage. Der er ikke noget. Jeg ved ikke, hvad der gør, men den giver bare ikke. Og den er heller ikke koblet til nettet, så det kan være det derfor, at den ikke... Så føler den sig lidt stress. Jeg ved det ikke. Men den dag, der var jeg eddermame glad for, at de ringede og sagde, hvordan har vognløbet... Det. Åh, den sover lidt lige nu. Tak fordi du ringer. Og gik jeg i panik. Jamen, kan du nå det over? Ja. Der er 10 minutters kørsel over. Boom! Der fløj en lille bus med rumraket i numsen. Ej, det gjorde den jo ikke, fordi den kan ikke køre med en 100. Max køre 100. Og det er derfor, at vi har sådan en skilt ned bag, der hedder 100. Til dem, der ikke ved det. Det er en indikator på, at vi ikke kan køre mere. Vi er ikke lovligmæssigt berettet til at køre mere end 100. For det er det køretøj, der er godkendt til med den mængde mennesker, der er i. Og vægtbelastning og selebespændelse og sædemontering og sådan noget. Så hedder det så altså bare 100 og ikke mere. Jeg tror faktisk, jeg ligger... Nej, det gør jeg heller ikke. Jeg er en halv meter væk, Brian. Gider du slappe af? Jeg snakker lige om hvide stribe. Jeg synes bare, han begynder at se lidt voldsomt tæt ud de andre. Men igen, det er nok de der biler der godt kan lide at ligge på en hvide stribe, som om de ejer en hvide stribe. En eller anden dag, så parkerer jeg bare ud på en hvide stribe. Så suger jeg ballerne ind, og så tænker jeg, det her det kommer til at gå ondt. Men så får de lært det. Og hvad lærer de? Ikke en dyt. De tænker bare, den idiot, han holdt i vejen. Så er vi livet, ikke? Åh, mennesker. Men jeg så se. I hvert fald de mennesker, der er abonneret. Med mindre I aliens alle sammen, så er det okay. Så er vi nede med det. Så er det cool, hvis vi alle sammen er aliens. Nice. Der er alligevel faldet 5 cm sne, kan du se. Hold da. 5 cm sne. Og det er bare tøvejr stadigvæk. Den ligger på 0, og det gør den også går. Bare nummer 0. Det ser sådan der ud, når man kigger på. I ved da godt, hvordan 0-0 det ser ud, ja. Det er lidt ligesom fodboldkamp, hvis man går op i sådan noget. Og det gør jeg ikke, det kan lige så godt droppe med det samme. Glem det. Sportsfans, jeg går ikke op i fodbold. Det gør jeg ikke. Jeg går heller ikke op i bus. Men jeg går op i regler. Jeg går op i at finde et flow på en vej, som bare glider for alle. Jeg går op i at ikke følge reglerne, fordi du må gerne gradvis bøje nogen af dem. Altså ikke dem alle sammen. 180! Altså hvis du nok tager 180 eller 80 og lægger sammen med 80, så er det 160. Så jeg må køre 160 på den her stræk. Nej, det var ikke det, jeg sagde. Eller 110, så må du køre 220. Nej, det var heller ikke det, jeg sagde. Altså det er bare sådan med fornuft. Det er ikke fordi, jeg skal sidde her og lave nye regler for Danmark. Men det kunne jeg godt finde på. Det kunne jeg faktisk godt finde på. Jeg har bare sådan lidt, lad være med at parkere midt det hele. Hold til højre. 3-sporet motorvej. Hold til højre. Hvorfor er det så svært? Hvorfor skal I alle sammen ligge ude i midten og strige? Nu snakker jeg kun... Der er mange københavnere og mange sjællænder, der kan finde ud af det her. Men det er der rigtig mange nordjyder og jyder, der generelt ikke kan. For når jeg kommer ned til den 3-sporet nede ved Vejle, eller Skanderborg,
Skanderborg. Når jeg kommer ned til den træsporet nede ved Skanderborg og nede ved Vejle, eller kommer op til den træsporet op ved Aalborg, så er der ingen af jer, der kan finde ud af det. Så ligger I alle sammen bang midt i. Hvad fanden laver I der? Loven siger hold til højre, så holder I til højre, godhjemme. Er I fuldstændig sindssyge, mand? Og ja, til dem, der så vil af de forskellige motorvejstilkørsler, det er ikke det, den vej derude, den, eller det spor derude, det er lavet til. Det er ikke lavet til dem, der gerne vil på motorvejen. Det er lavet til ud til højre. Og dem, der så holder derude, eller dem, der gerne vil på motorvejen, de skal flette sammen med jer andre. I skal finde en samflet. Den, der har næsen forrest, er den, har første ret. Ikke også? Det er lidt ligesom lynlås. Samarbejde. Samarbejde. Og hvis I ikke kan samarbejde, så skal I ikke have bil. Så skal I ikke køre kort. Skal I opføre ordentligt. Han tæsker jeres numse. Og så håber jeg, det er en god booty. Fordi så kan blive en lidt. Du er syg potten, Brian. Ja, jeg ved det godt. Jeg ved det godt. Jeg har hørt det før. Det er ikke nyt for mig. Så er der skolebørn. Gud jøme. Jeg håber lidt, I kan se det samme, som jeg kan. For jeg synes, at I er sprudt med det er flot. Og der kan jeg se, at der er et problem flot. Nå, jeg har kørt lige ind til siden her hen ved hundeskoven. Og så tænkte jeg, det bliver mega godt, mand. Jeg kommer lige, og så kører jeg lige, og så parkerer jeg lige her. Så gør min dæk bare sådan en halv meter fordækkende. Glæder de bare til den ene side. Tænker bare, nej, det er løgn. Nu skal jeg teste fast her. Men fordi jeg er så sej. Ingen problem. Den endte godt nok lige med, at vi brokke sig lidt til at starte med. Jeg skulle lige lidt frem og lidt tilbage. Men så ligesom om, så fik vi fat der. Og så begyndte bare at skøjte længere og længere ind i skoven med måsen. Fordi den er jo baglystrukken. Og så havde tænkt, det der træ der, det kommer tættere og tættere på. Kan jeg køre lidt ud og få lidt mere vejgrund eller et eller andet. Et andet spor, end det jeg har gang i lige nu, for det træ, det kommer stadigvæk tættere på. Og det passer lige med Jeg fik lige ryden om det træ der. Det var så fint. Jeg tror, jeg blev lidt træt af mig selv, hvis jeg havde endt med at køre ind i det træ der. Det var altså ikke. Det kom imod mig! Det gjorde det jo sådan set, altså. Teknisk set, så gjorde det jo faktisk. Jeg så bevæget mig over imod det samtidig. Det var så lidt. Det er dumt. Apropos det med at sidde og kigge ud til den ene side, mens man kører. Eller, men faktisk skulle jeg kørt fremad, ikke? Jeg har prøvet i et sving. Ikke i år. Heller ikke sidste år. Det er faktisk lidt for en tid siden. Det var egentlig fordi, det kom så voldsomt meget sne, men der var bare mega glat lige der. Og det var sådan et sving. Og det er kørselslederen. Yes, sir. Åh, tak. Det var dejligt. Så fri for at køre derover, så sidde der og blive gal over det. Ej, det var lækset. Thank you. Nej, sådan set ikke rigtigt. Nej, altså. Vejen har været rimelig ryddet efter. Jeg har været nede med min datter, synes jeg faktisk. Der er lige en enkelt vejstrækning. Hvad hedder det? Fra er det 13'eren og så over til Hørby bagom? Det er oven i købet en busrute, så jeg forstår slet ikke, at den ikke er ryddet. Nå, jeg troede, at man sagde, at man rydder busruter. Det bliver et nej tak. Det bliver bare et nej tak herfra, fordi det lyder allerede kedeligt og trælst. Godt nok. Jamen, snakker det så også om, at de ikke vil bruge penge eller rydde heroppe i år, hvad det så end gik ud på. Godt nok. Jamen, tak for info, Allan. Jeg ved ikke, faldt du af i svinget der? Kørte jeg for stærkt? Blyp, sagde det, og så faldt han af. Det sker bare alt for ofte. Altså, så hurtigt kører jeg heller ikke købt. Det vil køre 8, måske 60. Hvor er I hen? Hvor er I? Der var I. Jamen ja, Hyperfyrsen har lige sagt, at vi behøver at køre efter ham, drengen der. Yay! Det er lidt en optur. Endnu en optur. Ja, det er toende optur i dag, mand. Damn, toende optur. Sådan nogle kan vi godt lide. Dem kan vi godt bruge. Og så udenom det træ der. Det kan vi godt bruge. Ej, det er bare. Jeg sad bare lidt stolt af mig selv. Jeg sad og tænkte, det man godt bruge at gå på ind. Eller også så var det held. Nå, tilbage til den der. Jeg sad og kiggede ud af sideruden i et sving. Den rude der. Og kørte i den retning der. Jeg havde ingen. Jeg havde ingen herredømme over bilen overhovedet, whatsoever. Hjulene på jeg havde drejet den helt ud, fordi jeg tænkte, jeg følger den retning, det virker meget logisk. Og så lige på et eller andet tidspunkt, så mærkede jeg vejgreb, og så fik jeg den bare stille og roligt rettet op. Men altså, jeg skal arbejde, altså, med sides, den her vogn her, den har arbejdet alt, hvad den kunne for. Og hvad skal det sige? Det vil sige, at den bremser lidt på alle hjul, stille og roligt, lidt ad gangen. Usammenhængende, for at få den rettet op. Altså, det virkede heller ikke, men altså, til sidst, så fik vi vejgreb, fik rettet skidtet op. Den eneste ting, jeg er glad for, jeg er glad for, at der ikke kom modkørende. Hvis den havde heller ikke kunne bremse, så havde det sagt, smaskkys, lige en sådan side på mig, og en front på den, eller hvad den nu har valgt, og håndbremse, og så kommer måsen først, og får den lige en dyt i bremse. Det var det meget skægt. Det var meget skægt. Der var noget humor, det skal jeg nok holde for mig selv, tror jeg.
Jamen, jeg kører på tankanlægget, og så tror jeg simpelthen, jeg kører hjem. Fordi der er ikke rigtig noget med mindre Uber-fyrsten, der ringer, og så siger blablabla. Og så siger jeg blablabla, og så siger vi okay. Det slutter altid på det okay fra min side af. Fordi han får sin... Han har det sidste ord. Nej, jeg har det sidste ord, det hedder okay. Eller ja tak. Og man skal ikke derud her lige for noget. Der er rimelig glat faktisk. Jeg er faktisk svært ved at holde bussen. Jeg er svært ved at holde køretøjet et sted. Ej, der vil jo nærmest ingenting. Prøv nu lige at tage nogle omdrejninger. Det er en lille booms! Skal der speeder i speederen, mand? Hvad sker der lige her? Det er ligesom om den bremser på det ene dæk. Det skal den del nemlig lade være med. Jeg skal have noget fart på. Hvad skal vi? Vi skal have fart på. Går vi bare gear ned, så går den nemlig lære, så får vi... Og så gør den det der særprægende. Åh, din møgmesses! Som om det her, det skulle hjælpe. På grund af Mercedes, så kører vi snart 0 km i timen, fordi den bare tænker, nej, vi skal så fart ned. Og så smider den færre omdrejninger til dækken. Det giver ikke mening. Skal have noget, så vi kan grave. Vi skal grave os ned, ja. Jeg synes aldeles ikke, det her, det fungerer for mig. Men den vej der, den var glat. Er du vildt i warm, den var glat, dog. Den var så glat, at... Og glat barberen mis, den kunne ikke engang hamle op med det der, man. Så er det højt. Dang. Tænkte det højt. Jeg skal aldeles ikke den vej der, der tager en lastbil på tværs. Se. Nå, det gør den så ikke lige, eller hvad? Arbejder han på sagen, hvad sker der? Og så er vi lige sprunget ud af anden gear. Vi er simpelthen bare så heldige med det anden gear der. Jeg er så glad for det anden gear. Vi nåede ikke over til tanken. Fordi Brian han glemte at optage, at han var derovre. Jeg sad sådan set og tænkte på, hvad delen kan efterhånden vise jer ved den skis tankstander der. I har snart set det hele. I har set snablen gå ind. I har set mig gå ind og ud af den dør der. I har set fra Måsens vinkel, skulle jeg til at sige. Måsens vinkel, hvad mener du med det, Brian? Jo, nede fra sædet af. I ligger på sædet. Altså, vi er over ved tanken ved eneste dag, ikke? Jeg begynder sådan at tænke lidt, hvad kan jeg give ud over det? Hvad kan jeg give ekstraordinært? Jeg har ikke andet at byde på, det er det, der er sådan lidt... Så er der 3 mobiltelefoner i en lomme nu. Det er altså lidt svært at bukse samtidig med, at man har stor mave. Ja, det er simpelthen pydeligt. Ja, men det er også sådan, livet det er jo, ikke godt? Man må jo tage liv for, hvad det er, ikke også? Så nu er livet jo sådan, at det er det, det er, ikke også? Så må vi gøre det, så det er Jeppe. Jeg er på vej over efter en tur. Jeg har faktisk haft en afbud på 12-turen. Jeg har haft en afbud på en anden tur også. Og så har jeg sådan set bare siddet derhjemme og redigeret. Det har været en ikke særlig aktiv dag, eller særlig produktiv dag, eller noget i den stil der, du ved. Hvor man ligesom får lavet noget, ikke? Det har været en mangelvare i dag, det må jeg nok have lov at sige. Men sådan er livet. Jeg kan ikke gøre noget ved. Så jeg er på vej over til en lokal tur, og så er der en lille tur bagefter, hvilket minder mig om, jeg skal have tændt dankortautomaten, når vi er ved kunde nummer 2. Og så er det skoleturen bagefter, så det er 3 ture lige i rap, hvor der bare nærmest ikke er nogen afbrydelser, eller der er ikke sådan rigtig nogen... Altså det er nærmest til minutter, minutslag, ikke også? Altså, der er ikke noget at give af. Så turen ligger bare lige imod sådan en anden, og indtil nu, så har det bare været en antiproduktiv dag, når det kommer til buskørsel, men når det kommer til vlogging. Jeg er færdig med al redigering derhjemme, og jeg har fået lavet et lille klip mere
takkeklippet med risalam om. Yes, det fik jeg også lavet derhjemme. Og så er det så, jeg tager det, og så kaster det hen i, eller hen foran, fordi der siges, at man vil gerne have de der shout-ups tidligt. Det siger min datter i hvert fald. Og jeg prøver at lytte lidt til min datter. Hun er jo trods alt den unge af os to. Jeg er ked af det, men jeg er nødt til at indse, at det er sandhederne. De er ondskabsfulde, de er grumme, de er grimme. Sandheder er ikke søge. Også selvom jeg gerne vil ned med de unge og sådan noget. Så er det bare... Nej. Vel? Nej. Så det er bare ikke noget at noget ved. Jeg er på vej mellem to ture, og det er faktisk tre ture i alt. Lidt til. Vi prøver lige at se, om vi får noget i næste klip, skulle jeg sige. Om vi får noget i næste klip imellem ture, eller om det... Nej, det gør vi nok ikke, fordi det er direkte over. Jeg skal huske at tænde dankortautomaten. Og så derfra, så direkte over til skolebørnene, og så er det hjem. Og så kan det være, det er Kirsten og barnen. Vi ved faktisk ikke noget. Det er lidt frygteligt. Vi ved ingenting. Keine kleine, keine viden om absolut alt muligt, ingenting. Nå, den lille tur, jeg havde her klokken 2, den har jeg bippet op i. Fordi piberen er sådan set blevet syg og har oven i købet skrevet det til mig, og jeg har først set det, da damen, hun arbejder for, kommer ud og siger, hun er her ikke, hun er blevet syg, hun er taget hjem. Nå. Og så kigger jeg så i min telefon, dengang da jeg kørte derfra, og kan egentlig godt se, yes, den er god nok, den er forkert. Jeg skulle holde bedre øje med min telefon, det var hvad jeg skulle. Altså, jeg havde så også skrevet med en forælder, og regnede sådan set med, at det var den, der svarede tilbage, og så tænkte jeg ikke mere over det, så gik den hen overhovedet på mig. Det er min egen fejl. Jeg er en kejleklon. En kejleklon. Så nu er jeg på vej over til den, der ligger imellem de to ture. Den tur her, som er en fast tur, så den skoletur, som er min sidste skoletur på dagen, eller sidste tur på dagen. Derimellem har jeg fået en tur. Yes. Så der er jeg på vej over nu. Jeg har lige tændt dankortautomaten. Den ligger derovre og summer og brummer og gør, hvad den skal. Så der er gang i skidtet. Og så er det skoletur herefter. Så tænker jeg, vi ses derhjemme. Så er vi på vej hjemme af, folkens. Oh, jeg havde godt nok sagt, at vi først skulle ses derhjemme, men næh. Det får I ikke lov til. Jeg er på vej hjem, kørt skolebørn, slut prut, mørkt. Yes, men jeg er lige her. Så den er fint nok, dog der er ikke så meget der. Jeg skal bare få noget af at dele mig og min datter, vi skal spise i aften. Det har jeg ikke lige fået tænkt over, det har jeg ikke lige fået gjort noget i. Og hun spørger sjovt nok mig og forventer, at jeg har et svar. Jeg spørger, hvad kan du godt tænke dig? Når hun så siger boller i karry, så siger jeg så, ja, nej, det bliver ikke muligt, fordi det kan jeg ikke finde noget. Så hun har fået boller i karry op hos en veninde, hun har fået boller i karry over på Sjælland. Det må være dem, der laver boller i karry, for jeg kan ikke finde noget. Jamen, du kan læse op på, du kan se video omkring, jeg har ikke lyst til at lære omkring, okay? Jeg har ikke lyst til boller i karry, fordi det spiser hun ikke andet, mand. Det spiser hun bare ikke, det gør hun ikke. Skal vi ikke bolle i karry? Nej. Skal vi ikke bolle i karry? Nej. Skal vi ikke bolle i karry? Nej. Og det er sådan rimelig omfattende, hvis det er, man vil lave det fra bunden af. Synes jeg personligt. For du skal lave frikadelle-lignende kø, ned i vand, koge det. Du skal stå og bruge tid på det. Mine forældre har jeg set stå og lave det, og de bruger alligevel lidt tid på det. Altså, det kan godt være, når jeg først er gået i gang, så tager det ikke lang tid, men de har finessen. De har mange års erfaring. Når jeg først kaster dem ud, så bliver det sådan noget, jeg skal også snitte løg. Det tager noget tid. Jeg må allerede se alle problemerne. Jeg gider ikke stå med det. Forstår du bare? Ikke også? Så det er det. Bluff. Vi må finde noget andet. Hun må få spaghetti og kødsauce hjemme hos mig. Hun kan få pølser og cocktail. Det hedder cocktail pølser. Nå ja. Og spaghetti. Og ketchup. Hun kan få... der er så meget andet, man kan få end lige boller i karry. Der er nogle ting, jeg kan finde ud af at lave, så er der det, jeg ikke kan finde ud af at lave. Hvorfor skal vi snakke om det, jeg ikke kan finde ud af at lave? Kan vi ikke snakke om det, jeg kan finde ud af at lave? Jeg vil gerne lave frikadeller, for det er faktisk ved længe siden. Men det gider jeg heller ikke, fordi jeg har masser af arbejde. Hey, jeg er doven! Man kan være for en arbejdsdag, så gider jeg ikke. Men jeg skulle måske have valgt i dag end i dag, hvor der ikke er så meget valgt at stå og konkurrere lidt ude i køkkenet og lave en masse retter og sådan noget der, putte det ud i fryseren og være helt vildt fornuftig og sådan noget. Svaret er nej, det gjorde Brian ikke. Nej, det er altid... det er altid så dejligt, dem der kommer med alle løsningerne, hvor den anden i helvede, men... Stress ud, Brian. Stress ud. De irriterer mig faktisk lidt, at jeg ikke har fundet ud af, hvad vi skal have spise til aften. Jeg tror, det er det, der går mig på. Nå, jeg er på vej hjem. Vi ses derhjemme. Hun er kommet. Min datter, hun er kommet hjem. Skal I se? Ja.
Det var så skidt. Det kunne du også sagtens have gjort, men så har jeg så ikke taget det video med, vel? Så har jeg fjernet det. Hvis du har stået nøgen, så har jeg sagt, vi afbryder lige. Det slutter vi. Ja. Min datter kom hjem, og hun har åbenbart allerede sladret en masse om folk fra tog der. Og sladret en masse for tog der. Så, og det er sådan noget, hun gør. Og hun har allerede været gal på mig én gang, mens hun har været hjemme. Hun er så dygtig. Hun er så dygtig til at være gal hele tiden. Fuck jer, YouTube! Og det er så min datter. Sig hej til mig. Hej sammen. Hej alle sammen til min datter. Hej. Ja, det er så min datter. Så vi har fundet ud af, hvad vi skal spise. Hun får toast, og jeg får pizza. Yeah! Jeg fik også pizza i går, men jeg har købt ind til at regne med, at hun ikke skulle være hjemme i dag. Det viste sig så at være forkert. Jeg har åbenbart regnet forkert på en eller anden måde. Ja. Jeg er tydeligvis ikke så god til matematik. Så derfor så er min datter hjemme. Yes. Men hun kunne være sur på mig én gang. Så det er godt nok. Det kunne have været værre. Hun kunne have været sur på mig mange gange. Det sker tit. I weekenderne, så er det minimum 6 gange i løbet af en dag. 6 gange, det er altså mig, der har været sur på en. Og hun har kun lige kommet hjem. Hvad har hun været hjemme? Hun har været hjemme maks 10 minutter. Maks 10 minutter. Klokken er 16.40. Yes. Og så siger hun, far, jeg kan altså ikke, og det gør jeg bare, og sådan der var. Og så siger hun, kan du ikke spise det frugt i skolen? Så siger hun, nej, hun kan ikke spise det frugt i skolen. Så siger jeg, kan du ikke spise det frugt i skolen? Så siger hun, nej, hun kan ikke spise det frugt i skolen. Så siger hun, for fanden barn. Du har købt til en del af din madpakke. Ja, men jeg ved, jeg får stress. Nå, så du får stress. Ja, det er alle de lækre børn og kærlighed. Her er så mange problemer i det lille liv. Jeg er glad for, at jeg ikke er den størrelse længere. Altså, jeg ved, der er problemer og problematik i det voksne liv også. Men ikke den slags, som hun har. Så det sætter jeg pris på, at jeg ikke dyrker den slags problemer. Ja. Kirsten er i karantæne. Det er derfor, I ikke kan høre hendes trissen omkring. Hun sidder bare herude og kugler ud. Sidder vi der. Kirsten. Sådan er det, når man er våd i hund, så kommer man i karantæne på varmt gulv. Det er hårdt at være lille bruf. Men i mindste, hun kan kigge ind til os. Så jeg har ikke bare lukket døren i ansigtet på hende og sagt, ærgerlig lille bruf. Så min datter, hun får toast, jeg får pizza, og så tror jeg simpelthen, det er det for i dag. Tusind tak, fordi I kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Bzzz.